Kære ambassadører, her er et lille nyhedsbrev omkring Onboard-appen. Vi kunne godt skrive en lang mail, men nogle gange så tænker vi, så er det nemmere, at I hører det direkte fra hestens egen mund. Onboard-appen skal på sigt erstatte SejlSikkert og SejlSikkert Alarm. Allerede nu så fungerer den faktisk som en god blanding af de to. Du har SOS-funktionen fra SejlSikkert Alarm-appen, og du har hverdata efterretninger for søfarende og skydeområder fra SejlSikkert-appen. Så de basale funktioner er allerede lagt ind. Farverne har der været en del spørgsmål og kommentarer til. Vi har valgt at gå med de farver, der var i SejlSikkert-appen, og de er implementeret nu. Så er de ikke det i din app, så skal du lige huske at opdatere den. Og apropos opdatering, så kommer der også snart en opdatering, hvor du kan lave track alone, som du kunne i SejlSikkert Alarm-appen. Det vil sige, at du kan tracke din egen tur. Jeg kan godt love, at det bliver på en lidt federe måde, end det var i SejlSikkert Alarm. Det er jo det, der er fedt ved at have en ny platform, det er, at vi kan udvikle med nye øjne. Og når det gælder support, så er det ikke længere os, der har supportrollen. Og det er faktisk fordi, vi har valgt at sige, at i stedet for at vi skal drive 2 forskellige apps på 2 forskellige platforme, altså 4 i alt, så har vi valgt at købe en licens til Onboard, så vi bare køber licensen. Det er CI og Onboard, der står for alt support. Så har I spørgsmål til tekniske funktioner i Onboard, jamen så skal I skrive direkte til Onboard og ikke længere til os. Det var alt. Og hvis I har nogle spørgsmål, så er I selvfølgelig altid velkommen til at ringe til mig eller skrive til os. Så skal vi nok svare dem efter bedste evne.